Fokus, mand. John. Bang, bum, hurtigt, ikke? Velkommen til en ordentlig omgang af hammerslag. Velkommen til Hokus Krokus. Vi skal lave et program, der hedder Det Let. Hvad kom jeg til? Hvad kører vi? Hvem vil være millionær? Hvem vil være millionær? Bum. Du bliver nok nødt til at sige lige lidt mere end det, Ditte. Ej, jeg magter ikke det her, mand. Det er et program, hvor vi skal reparere ting, ikke? Og gøre ting pænt. Og søn Therese for tredje ikke er her, man. Hold kæft, det er en ulykke, mand. John, kan du ikke være moren, der kommer hjem og vræler? Hvad siger Østholdet? Altså, skal jeg græde? Jeg skal nok ikke grine med. Det er ikke svært at sige, om det ligger ud til vandet, eller om der er en motorvej i baghaven, mand. Vil du ringe til en ven? Eller? Så er det en 3'er. Ikke engang tæt på, mand. Det er en 4. Ej, der er noget værd med det der attitude, John, mand. Og lad være at spørge, om det er en regndråbe, så går jeg fuldstændig hjem om. Ditte, jeg tænkte, den her gang kunne vi prøve at lave sådan, hvor du måske var sådan lidt frisk, værtsagtig, sådan lidt mere energisk måske. Albinoer! Hvad fanden er Puk Elgård, mand? Kæft, hvor er irriterende det der. Så er alt for vejret. Jeg magter ikke mere af det her, men jeg skal hjem og æde nogle guldkorn.